Yo, alle sammen, jeg er med her. Og i dag så skal vi spille Silent Hill. Og Silent Hill er et meget hyggeligt spil, så jeg ved ikke, hvad det er, der skal handle omkring, så lad os bare spille det. Men jeg vil lige se, hvad der er, om jeg kan gøre noget her sjovt med det her. Nå, nej, der er no. Autoload. Oh yeah, vibration, hardcore. Okay, men sure. Hvis bare den har startet et nyt spil. Og jeg er action level. Hvad betyder det? Normal? Og riddle level. Normal. Jeg lader ikke mærke til, at der er undertekster på, men det håber jeg, der er. Ellers så håber jeg, I kan høre det. Trykant.